Og du er i dag taget ind til Radio Homo. Wow. Og hvem har vi i studiet i dag? Det er Homo Brian, den største homo i hele den danske samfund. Og Homo Ketil, den happy mand der. Ja, i dag så skal vi høre lidt på nogle musiknumre, som vi så har valgt ud som de bedste. Den første, det Gay Barbie Song. Og det er simpelthen vores favorit, fordi det er totalt Barbie. Er du klar? Nu. Wow! Hiya, Garrett. Hi, Raoul. You want to go for a ride? On what? On this! Barbie's such a bitch. She is just a witch. I really hate her. Why does Ken date her? Ken is such a man. I do all I can. Just to do him. Yes. We just want to screw him. She's such a bitch. I'm going to scratch her eyes out. I have dreamed about Ken being inside my den, and we hold and we kiss like we're sweethearts. But that Barbie was fucked. Og der er gang i den her sang, som du kan høre hele dagen. Og vi er også lidt i gang i studiet, så du skal da ikke tage dig af baggrundslydene. Straight up, that bitch is my wife. Barbie is a bitch. She is just a witch. Jeg boller ikke nu fremme. I really hate her. Why does Ken date her? Ken is such a man. I do all I can. Just to do him. We want to screw him. Ja, det er en rigtig god sang. Det må jeg sige. Det bliver en hit. I will punch her and I'll crunch her. Oh yes. Hey, Garrett. Den er fantastisk. Det er lige mig. Og alle jer pakistanere og irakere og sådan noget. Syng med! Look, right here, Missy. Take that little slut. You hooker, you bitch. Scratch your eyes out. Sorry, let's get the hell out of here. Det er woo! Og det var det Gay Barbie Song. Vores yndlingssang. Vi har fundet flere, men nu skal I først lige høre på noget af det, han vil sige. Ja, altså der var sådan lidt vold der til sidst, men ja, det går nu sgu nok, det må jeg sige. Ja, det må jeg ikke. Og det var simpelthen Homo Brians kommentar. Woo! Han bare holdt eller hvad? Ja, selvfølgelig der. Jeg har det rigtig godt fedt liv. Jeg har masser af penge, fordi jeg har svært. Homo Brian, han kan desværre ikke være med mere, så nu vil vi høre en anden sang, der hedder DJ Ötzi, Anton aus Tyrol, altså Anton fra Tyrol, og jeg kan lave trekant med andre. Så. Det er en herlig bøssesang. Det straks så er Anthony. Korter du und honestly. Hakapir sin koryofæ. Pinkos op til Benediger. Girls. Som det ved mig. Det gab's noch nie. Ich bin so schön. Ich bin so toll. Ich bin der Anton aus Tirol. Meine Giger schlank und baden. Sander Wahnsinn wie die Madeln. Meine Figur. Ein Wunder der Natur. Ich bin so stolz. Und auch so wild. Alles heiß und eisgekühlt. Wie Fisch mit dem Gesicht scheint die Hausmesse Western wollen den Anton aus Tirol. Abends dann im Disco-Stadel, sorge mir mit 15 Madel, den gewinnen kann nur ich. Oh, ist es selber Ironie, dass alle vor dem Ring stehen. Corner ist der Uhrchen, bin ich schön. Oh, ist der schön. Vi laver lige et trekant i baggrunden, så du skal ikke blive sur, hvis vi ikke er der.
so schön, ich bin so voll, ich bin der Anton aus Tirol. Tak fordi du lyttede i dag. Vi fortsætter i morgen. Slut. Og vi vil være tilbage efter den her pause. Woo! Og der vil vi imens komme en lille sang om hvad der ikke må pille op i røvhullet på drenge. Yeah. Eller op i fissen på piger. Må man male sig med øl og brød? Må man kaste rundt med sutter? Må man tegne på tapetet? Må man slå en masse brutter? Må man hænge i gardinet og hælde mælk på stolen? Må man spise alle blomsterne og vælte bogreolen? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man bade telefonen? Må man bide i en støvle? Må man tisse i klaveret? Må man sludre? Må man brøvle? Må man vaske sig i kaffe og komme mel i huen? Må man give grammofonen blæk på og tage mudder ind i stuen? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Når han vasker folk på vognen. Ja, det må vi gerne. Næse kan fint, ja, meget det stor, klap, fint, flot, det var godt. Nå, det må vi godt. Må man trampe hårdt i gulvet? Må man tænke, må man plage? Må man skrige højt og tude for at få en ekstra kage? Må man hælde sovs i sengen og tørre op med kjolen? Må man give sin ondulat en årlig stræk med vandpistolen? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, niks, slemme, fy, skamme, fy, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Og gider du ikke godt lige få den der ud af røven på mig? Og vi er tilbage, og ja, lyt med i morgen på Radio Homo. Det gælder virkelig om at være perfekt her på den her Radio Homo. Bare så du ved det. Ja. Vi er tilbage i morgen, så du skal bare lytte efter, for vi vil have en masse homolytter, og vi vil komme med forslag til forskellige glidecreme, og vi vil få postbrev måske med lille Niganugi. Hvis det er, at du vil sende et brev til os, som vi skal læse højt her i programmet, så skal du bare sende den til mig. Altså, du skal skrive til min YouTube, Just Be Just, og så får vi dit brev, og så kan det være, at vi læser det højt i programmet og svarer på spørgsmål. Og det kan måske være, at der kommer en lille webcam-video med. Woo! Dude! Ja, og næste gang, så vil Homo Brian måske være der. Det kommer an på, om han er boldet udenom. For det er virkelig en slem affære, man kan have med at bolde udenom. Det er ikke lige mig, nej. Så du kommer bare i morgen, og det aftaler vi. Og slutsangen, det vil være resten af DJ Ötzi Anton aus Tirol.
det blev en anden. Farvel i dag.